Det er en god idé at have bevægelse i folkeskolen, da bevægelse stimulerer ens hjerne og får den til at udskille hormoner, som gør en gladere, og samtidig bliver koncentrationsevnen styrket. Ved at man bevæger sig, så bliver indlæringsevnen også større, fordi at man bedre kan huske det ved, at man har noget at røre med. 7 gange 17. 6 gange 5. Nej, undskyld, 6 plus 5. Halvdelen af 256. 50 plus 50. 2 gange 4. 1 plus 1. Kom nu. Okay. 22 plus 39. 22 plus 22. Det er den rød, du skulle op. Hop 2 gange. Hop 1 gang. 14. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg ved heller ikke, hvad jeg er. Legen går ud på, at de skal finde ud af, hvad eller hvem de er inden for kristendommen. Jeg er en mand. Nej. Ja. Ja. Nej. En stærk er jeg. Nej. Så mange kvinder. Er jeg Jomfru Maria? Nej. Starter mit navn med en vokal? Ja. Starter mit navn med en vokal? Ja. Du er et bestemt Er det sted? efter 1000-tallet? Nej. Er det før Jesus? Ja. Ja. Ja, videre. Er jeg Adam? Ja. Ja. Er jeg Eva? Den nye skolereform kræver meget af lærerne, og efterlader ikke ret meget tid og overskud til at finde på nye ting. Så i bund og grund er problemet, at de mangler noget inspiration. Så her har vi nogle lege. Det her det er en leg, du kan bruge i alle dine sprogfag. Det handler om, at du løber udenfor, og henter en ting. En ting, du ikke ved, hvad det betyder. Du tager den op, og slår det så op. Leaf. Det her er en matematikleg, eller du kan bruge på fremmedsprog, hvor du siger tallene på det sprog. Det er en leg, vi den her gang har lavet over 5-tabellen, så hvis du enten siger bum for tidligt, eller siger tallet i stedet for, så dør du. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Men lærer, er du helt tom for idéer, så husk at spørge dine elever. De har sikkert mange af dem. Hvordan vil I gøre Køges folkeskoler til mere åbne skoler? Altså, vi havde tænkt, at man lavede et arrangement for alle skolerne i hele Køge Kommune. Så man skulle ud og tage dyste i nogle fag, som musik, dans, fysik og matematik og andre fag. Altså sådan, hvor det kan være forskellige virksomheder, der skal ud og kan lave nogle konkurrencer, eller sådan, så man skal dyste imod hinanden, og så den, der vinder, kan ligesom få en præmie, eller sådan. Så det kan gøre det sjovt på noget undervisningen. Hej, mit navn er Trine. Jeg vil interviewe nogle forskellige elever fra nogle forskellige skoler og høre deres mening om lektiehjælp. Og så byder vi så velkommen til Anna. Hej. Anna, hvordan synes du så, at lektiehjælpen fungerer? Ja, altså, det er vel egentlig ok, men der er ting, som ikke helt fungerer. For eksempel, så er der nogle af lærerne, de udnytter ikke undervisningen ordentligt. Og der er også for få lærere. Så der er for mange elever per lærer. Ja. Ja. Hvad så med lærerne? Kan de forskellige fag? Kan de hjælpe med? Nej, der er jo nemlig det problem, at hvis vi for eksempel har en matematiklærer, og der er nogle elever, der har et stort problem med et dansk litteratur eller sådan noget,
så har matematiklæreren svært ved eventuelt at hjælpe den elev, der har brug for hjælp. Og vi byder velkommen til Mille, Niklas og Christian, som vil fortælle os endnu mere om skolereformen, og hvorfor det obligatorisk ikke skal være, eller hvordan man egentlig skal gøre det. Så vi siger først hej til Mille. Hej. Nå, du har så en mening om, det skal være obligatorisk eller ej. Hvad synes du? Jeg synes, det skal være frivilligt, fordi jeg synes ikke, man skal tvinge børn til at blive til lektiehjælp. Nej, det kan jeg da også godt se. Så du mener altså, hvis man ikke har nogen lektier for, så må man gå på øres? Ja. Også hvis man har lektier for, så må man også bare tage hjem og lave dem i stedet for? Ja, hvis man vil lave dem derhjemme. Så går vi så videre til Niklas, som også har en mening om, det skal være obligatorisk eller ej. Så hvad synes du? Jeg synes, det skal være obligatorisk, fordi der er mange folkeskoleelever, der ikke kommer forberedt i skole. Det er ikke så godt. Ja, de skal være der, så vi kan være sikre på, at de får lavet dem. Skal vi gå videre til Christian? Han har også en mening om det. Når det kommer til lektiehjælp, så har jeg en meget liberal mening. Jeg mener, at hvis du arbejder hårdt og giver den en skalle, så skal du også blive belønnet. Det er op til skolerne, eller måske endda klasselæreren, at se, hvad for en belønning det skal være. Men jeg synes, at det skal ikke være et krav, at du er der. Det skal være et krav, at du laver noget, når du er der. Om du så er der i 20 minutter og laver det hele, det er fint nok. Eller om der er i 45 minutter og laver det hele. Men du skal bare have lavet det. Det er i hvert fald min holdning. Vi så kørte igennem nogle forslag her tidligere, hvor jeg fandt nogle forslag, der byggede på, at man skulle hjælpe hinanden i lektiehjælpstimerne, hvilket jeg synes var et rigtig godt forslag, fordi det er ikke nødvendigvis, at man skal stå for lektiehjælpen alene. Det giver også meget godt fællesskab, som der står. Ja. Og at man kan bruge det til senere i livet, hvor man lærer at arbejde sammen med andre og nå mål med andre. Idé til, hvad man kan lave i understøttende undervisning. Man kan for eksempel dele klassen op i 2, ikke? Og så kan man give dem nogle sindssygt svære spørgsmål inden for alle slags fag, og så kan de samarbejde ved at løse det. Fordi så får man også noget samarbejde inde i klassen og sådan noget. Jeg synes, der burde være ekstra undervisning i de fag, man er svært ved. Hvad synes du er en god og understøttende undervisning? Jeg synes egentlig, at man burde lave en quiz med dansk og matematiske spørgsmål, sådan så man ligesom kunne få lidt sjov ind i undervisningen. Ja, der skal mere kreativitet, materialer ind i undervisningen, så man ikke bare sidder på en stol med en bog. Hvad synes du er en god og understøttende undervisning? Man kunne lave et orienteringsforløb. Hvad synes du er en god og understøttende undervisning? At man skulle deles op i forskellige grupper, og så for at styrke forholdet i klassen, og så evaluere det bagefter. Super.